Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag der er det onsdag den 23. august 2023. Klokken lige nu er 8:43 og jeg er ude at køre. Det er fordi min kæreste og jeg, vi har været oppe og besøge min kærestes far. Så det var mega hyggeligt og vi overnattede også deroppe. Så nu er vi på vej hjem og klokken er der tidligt, fordi min kæreste skal på arbejde. Det er ikke så tidligt. Far, det er 9. Okay, ikke tidligt for en tømmer, men tidligt for mig. Jeg får også en rigtig god og hyggelig dag i dag, så jeg tænkte, at jeg gerne ville vlogge den. Så det glæder jeg mig til. Vi er på vej mod København, og så følg ellers bare med. Vi er kommet ind i verdens mindste by. Ej, kæft, jeg regner. Sådan, det var det. Nu regner det ikke mere. Klokken er nu blevet 9:56, og min kæreste har lige smidt mig af herhjemme. Min kæreste han har kørt videre på job, men i dag bliver som sagt en hyggedag. Klokken er lige akkurat 10 nu. Jeg har lige aftalt med Katrina, at vi mødes her klokken 11 på Grød på Nørrebro. Jeg har faktisk allerede fået lækker morgenmad med mega gode boller med ost og et blødkogt æg. Men så tænker jeg bare, at det bliver min frokost. Klokken er alligevel også noget 11:30 sikkert, når vi fatter. Katrine har også lige sendt mig sådan planen for i dag, så jeg tænker lige, at jeg vil sige det til jer. Okay, så her klokken 11, der mødes vi på Grød her på Nørrebro. Bagefter går vi i en vintagebutik, hun kender, der hedder Chamoy, som også ligger på Nørrebro. Så cykler vi hjem til hende og prøver nogle bukser, som jeg lige skal prøve, som hun har vist i sin What I Wear in a Week. Og de var bare så seje, synes jeg. Det var sådan nogle for Monkey, så jeg skal lige sådan se, om jeg kan passe den størrelse, hun har. Så skriver hun, at vi skal gå i 2 vintagebutikker, som ligger lige ved hende inde i byen. Og så eventuelt lige gå i Monkey efter de der bukser. Og så skal vi have sten på tanden klokken 15. Og det ved jeg faktisk ikke lige helt, hvor er. Hun snakkede bare om, at man kunne få et eller andet sted. Jeg har jo haft den her i sindssygt lang tid. Altså i sådan 1,5 år. Jeg fik den i sådan april 2022, og den har seriøst holdt lige siden. Det var min første del af dagen. Herefter der har jeg så en aftale med alle mine gamle Valby-veninder. Jeg har jo mine veninder fra gymnasiet, og så har jeg også mine veninder sådan fra OG Valby. Og vi har aftalt, at vi skal spise noget mad sammen, så jeg ved, at Sara, hun kommer hjem til mig, når hun har fået fri fra skole. Og så skal vi sådan spise noget sammen her kl. 18. Og vi ved faktisk ikke, om vi spiser hjemme hos mig, eller om vi tager ud og spiser, men det finder vi lige ud af. Derudover så er jeg begyndt også at gå ret meget i det undertøj, der hedder lounge underwear. Jeg synes, det er noget mega fedt undertøj, og sådan på Instagram har man set ret mange reklamere for lidt de der sådan lingerie-sæt, hvilket jeg faktisk også rigtig godt kan lide, for jeg synes, de er virkelig pæne, altså sådan det er virkelig flot undertøj. For det første, så synes jeg bare, det er mega fedt at have noget lækkert undertøj, altså noget, der føles rart og behageligt og sådan alt det der, men så også, når man har nogle undertøjssæt, der sådan matcher og er flotte. Den her video, den er nemlig også sponsoreret af Lounge, og det er fordi, at jeg lige har fået bestilt en masse lækre ting hjem fra Lounge, og de har så meget flot inde på deres side. De har også alt muligt andet. De har også nettøj og sportstøj, sådan noget. Men det er primært sådan deres undertøj, de sådan er kendte for, og det forstår jeg ærligt talt også godt, fordi wow. I årene inden jeg havde et samarbejde med dem, så har jeg også altid ønsket mig et gavekort til Lounge, fordi jeg gad sygt godt prøve deres undertøj. Men jeg tænker i hvert fald bare lige, mens at jeg lige gør mig færdig klar, lige sådan får gjort mig klar til at komme ud af døren, så kan I lige se mit indslag og hvad jeg har fået bestilt fra Lounge her. Og så hopper vi tilbage til vloggen direkte efter. Det er blevet tid til Lounge Underwear Unboxing. Jeg har nemlig ventet med at åbne den her pakke, så jeg synes, at vi skal gøre det sammen. Jeg har også en rabatkode til jer, som gør, at I kan spare 10% rabat inde hos Lounge Underwear. Og det er Louise M10. Alt sammen vil også stå ned i beskrivelsesboksen, og der vil også være et direkte link. Spændende! Inde hos Lounge Underwear, der kan man som sagt få noget mega lækkert lingerie, altså virkelig flot. Jeg har også noget på i dag, som I måske lidt kan spotte. Det er sådan et mega flot sæt, jeg har fået af dem i gave faktisk. Apropos gave, så kan man nemlig også give Lounge Underwear i gave. De har nemlig gavepapir derinde, som du bare kan tilføje, når du tjekker ud. Det koster dog lige en smule mere, men så er den pakket ind, så du har en lækker gave til en, som du godt vil give noget lækkert undertøj. Okay, så det første sæt, jeg gerne vil vise jer, det er det her, der hedder Maroon Blossom Balcony. Det er altså det her sæt, og det er deres røde thong og deres røde balcony bra. Det her, det er lidt sådan en lounge signatursæt, og det er seriøst så flot. Jeg har allerede det her sæt i både grøn, lilla og blå, og jeg svæver, det sidder virkelig godt. Jeg har alle mine thongs i en størrelse medium, det passer bare mig perfekt, og så har jeg alle deres behøver i en størrelse 80D. De har faktisk også sådan en mega god size guide derinde, som jeg også benyttede mig af, da jeg skulle finde min BH-størrelse. Jeg ejer nemlig ikke særlig mange behøver, men det gjorde det virkelig nemt for mig at finde ud af, hvilken jeg skulle vælge. Og jeg kom så frem til 80D, og de passer mig også bare perfekt, så det er jo godt. Jeg har også bestilt det gule balcony set, og det hedder Lemon Balcony. Det her er jo som sagt deres
thong. Ej, virkelig også flot. Altså, jeg elsker seriøst deres undertøj. Ikke nok med, at det er rigtig flot og sådan fræk, så er det også bare virkelig behageligt at have på. Og det her, det er så den gule BH til. Ej, så flot, seriøst. Alle deres balcony sæt her, dem sælger de som sådan nogle sæt, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Det sådan gør det nemt, at man ikke skal ind og finde sådan delene i sættet. Og sådan et her sæt her, det står til 500 kroner. Men hvis I bruger min rabatkode, kan I jo få den til hvad? 450, fordi I sparer 10%. Så har jeg også bestilt deres Fleur balcony sæt, og det er med sådan nogle blomster. Det her, det er trusserne, og de har den her vildt flotte sådan en lyseblå farve. Og igen, jeg har alle mine trusser i en størrelse medium. Det passer bare mig perfekt. Jeg kan også passe en størrelse small, men så sidder de bare lidt strammere om mine hips. Så medium er virkelig sådan en behagelig størrelse for mig. Og det her, det er så BH'en til. Wow! Ej, det er et virkelig flot sæt, det her. Det er sådan meget cute. Og det her sæt, det står til 575 kroner derinde. Og med mine 10% kan I så spare 57,5 kroner. Jeg har også bestilt et sort lingerie sæt, og det her sæt, det hedder Black Flock Floral Balcony. Så det her, det er BH'en dertil, og den har sådan nogle velour roser her, og så selve trussen pænt. Jeg har også bestilt sådan et lækkert, mega behageligt undertøjssæt hjem, fordi udover fræk lingerie, så har de altså også sådan helt normale undertøjssæt. Det her, det er deres cream bare sæt, og det er sådan en BH uden streng, så jeg tror, at den er virkelig lækker her på, samtidig med, at den ligesom holder på varerne. Og så har vi trussen dertil, og jeg må bare sige, det er nogle sindssygt bløde materialer, og virkelig sådan elastiske. Jeg tror virkelig, de er behagelige at have på dem her. Og sådan et sæt her, det koster 450 kroner, og I vil derfor kunne spare 45 kroner med min rabatkode, fordi det er 10% af 450 kroner. Jeg sidder rigtig her med lommeregneren. Men udover undertøj, så har de altså også en masse sådan loungewear, nattøj, sportstøj, sådan noget. Og jeg har bestilt nogle ting hjem også, og de ting vil jeg også gerne lige vise jer. Jeg har nemlig bestilt noget fra Second Skin sættet. Jeg har bestilt den her Razer Backtop, som er i den her mega flotte sådan mørkegrå farve. Igen, det er også bare noget virkelig blødt materiale, og ej, jeg glæder mig faktisk virkelig meget til, at den er på. Og den har jeg i en størrelse small. Og så har jeg også bestilt deres cycling shorts i samme farve. De ser altså også sådan her ud, og igen, virkelig flotte. Og dem her, dem har jeg i en størrelse medium. Og de her to ting til sammen koster i alt 500 kroner. Hvilket vil sige, at I kan få det til 450 kroner med min rabatkode, fordi I sparer de her 10%. Og det aller sidste, jeg lige vil vise jer, det er en mega lækker sweatshirt. Den her, den er bare sådan en light grey farve, og jeg kan virkelig godt lide den her farve. Jeg synes også, at det her, det er sådan en essentiel ting at have i sin garderobe. Og så er der lige en lille detalje med, at der står lounge her. Det er ligesom sådan broderet på. Men altså, den er så blød også indvendigt. Blusen her, den har jeg i en størrelse small, og den står til 500 kroner ind på deres side, hvilket vil sige, at I kan få den til 450 kroner. Den fås by the way også i alle mulige andre farver. Jeg valgte bare lige lysegrå. Så ja, jeg har fået mig en masse lækkert nyt undertøj, og noget behageligt undertøj, et flot sportssæt, og en mega blød sweater. Så husk, at I kan spare 10% med min rabatkode LOUISEM10. Der vil være link nede i min beskrivelseboks. Lounge underwear er i hvert fald en kæmpe anbefaling for mig. Jeg er sindssygt glad for samarbejdet med dem, hvilket I nok også kan fornemme. Men det var egentlig bare lige, hvad jeg havde at vise jer, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal fortsætte med vloggen. Jeg har fået lagt min makeup nu, og jeg er lidt i dilemma om, hvilke sko og tasker, jeg skal have på. Jeg har simpelthen taget begge options på nu, og jeg kan lige vise jer dem. Det er sådan, den ene side, det er Adidas Superstar og min navyblå Dior-taske. Og den anden side, det er sådan min sorte Gucci-taske og så sorte Clarks. Og by the way, total fun fact, det var, at jeg var ude at sejle her i søndag sammen med min kæreste Katrina. Og så sejler vi forbi Bruns Skadekøkken, hvor vi ser der sådan en mini-mini-loppemarked. Og Katrina elsker virkelig loppemarkedet, så vi sådan stoppede lige, så hun kunne komme op og kigge. Det var slet ikke meningen, jeg skulle have noget. Så spottede vi bare begge to de her Clarks-sko, altså de her. Og så ser vi, at de er der i 39,5, som de her er i. Og det vitter lidt min størrelse, så prøvede jeg dem på, og jeg passer dem perfekt. Altså, hvad er chancen? Det, der endnu mere vildt, er, at jeg fik dem til 150 kroner. Jeg har gerne ville have sorte Clarks i rigtig lang tid. Så sådan, helt seriøst, jeg ved ikke lige, hvilket outfit jeg går med. Okay, jeg er kommet frem til, at jeg tager min Dior Double Saddlebag på, og så min Adidas Superstar. Det var lige sådan, det jeg havde lyst til. Også det, jeg havde i hovedet til at starte med. Men klokken er blevet 11 nu, og jeg skal egentlig bare hoppe ned på min cykel, fordi vi skal mod Grød på Elmegade.
lige sat os på grød, og nu skal I lige se, hvad vi har bestilt. Det ser så lækkert ud. Wow. Jeg har bestilt sådan en chia pudding. Katrine har bestilt deres havregrød, som jeg faktisk også lige skal smage. Mm. Jeg tror, den er fucking god. Jeg spiste havregrød, da jeg var lille, altså sådan en lille baby, men det kan jeg ikke huske. Så har jeg ikke fået havregrød nogensinde i mit liv før. Så bon appetit, og vi vil lige spise. Vi skal på Vinted Shopping i dag. Yeah. Og i alle de gode butikker. Og det her, det er min favorit, hvor jeg er ret ofte, fordi jeg går i skole lige derovre. Så first up, Chamoy. Så er det videre. Så er det videre til næste butik. Det er jo set, du gør ikke lige meget. Vi kommer ind i byen til de næste vintage shop butikker, og ja, det er Katrine, der fører an. Hvad skal vi i nu? Nu står vi på Hyskenstræde, og vi skal ind i Palet 26 og i Vilen Store. Og det er faktisk ikke nogen butikker, jeg har været ind i før, så jeg ved ikke, hvordan de er, men jeg har cyklet forbi så mange gange og tænkt sådan, at det er nogle virkelig fine ting, der er derinde. Og følge dem på Instagram og sådan noget. Så nu skal vi ind og se, om der er nogle små guldskatte. Det bliver spændende. Ja. Sådan en nylonvest. Ja. Og jeg har bare snakket om sådan en her og sagt til Louise, jeg vil gerne have en nylonvest. Og så havde jeg fornemt, at måske var herinde. Og det er faktisk en sørme. Sørme. Ej, den er så flot til dig. Tak. Nu har vi været i de her to vintage butikker. De var ret dyre, skal det lige siges. Men Katrine fik faktisk også lige nogle solbriller. De er fucking nice. Sådan. Cool girl. Så nu skal vi i Monkey, vi skal i Zara, og vi skal i Collector's Cage. Vi er lige gået ind i Zara, og vi har fundet nogle mega flotte basic t-shirts. Katrine har faktisk allerede den her hvide på indenunder. Og den sidder bare virkelig godt. Vi har taget den i en large begge to, så den sidder lidt loose, men det kan jeg rigtig godt lide. Så vi fandt den lige herinde, og de koster 80 kroner stykket. Tre år, Sara har joinet os. Vi har været lidt rundt omkring i nogle forskellige butikker osv., men nu er vi inde i Naked skobutikken. De har fået sådan en ny store her ved Regnegade. Så er vi lige herinde, og så er det her om 10 minutter, så kan man få gratis nogle på tænderne. Jeg har allerede det her dollartegn, men man kan få sådan et et eller andet sejt. Gud, jeg havde glemt det. Nå ja, det er en lille hus, der kommer også. Jeg har fået tandsmykke på nu. Jeg har jo allerede dollartegn der, men jeg valgte at få en her ved siden af. Kan man se den? Ja. Så vi må ikke spise i 2 timer. Nej. Eller drikke vand. Nej. Må man ikke? Nej, hverken mad eller drikke. Man kan godt drikke uden det rammer. Nu er status, at jeg skal med Sara hjem. Vi ses, Myrna. Vi ses. Det var hyggeligt. Meget hyggelig dag. Sara og jeg, vi er kommet hjem til mig nu, og klokken den er blevet 17.45. Eller altså, vi har været her i noget tid nu. Vi har bare siddet og chillet og snakket lidt og catchet up. Her om et lille kvarter, så skal vi gå hen mod Halifax. Fordi alle os piger, vi har haft lyst til burger, så vi har booket bord på Halifax her på Vesterbro. Så det bliver mega lækkert. Men jeg købte jo faktisk noget i dag, og det var de der 2 t-shirts fra Sara. Jeg tænker i hvert fald gerne lige, at jeg vil prøve dem. I hvert fald den hvide, fordi jeg har en t-shirt nu under, men der spildte jeg cola på i går, så der sådan en brun plet. Jeg prøver den lige. Jeg har skiftet nu. Jeg kan bare lige at finde min trøje, men I så den jo på Katrine der. Den sidder vildt godt. Og jeg har den som sagt en large, fordi jeg føler sådan en Sarah, sådan nogle ting, de er lidt... Når det kommer til t-shirt, så har jeg en large, men hver gang de der sådan toppe... Jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener, når jeg siger Sarah-toppe. Dem har jeg en størrelse small, så... Ja. Men jeg har også lige taget en ny strik på, fordi den anden den fik jeg sådan et trip af. Så nu. Og det er jo som sagt den t-shirt, som jeg fik fra Sarah i dag. Jeg er så sulten. Jeg har heller ikke spist, siden vi var på grød. Så det er lang tid siden. Er du med på at smutte om 9 minutter?
Halifax, og det er mega hyggeligt. Bosnian queen. Ej, Kurdish queen. Kurdish queen. Danish queen. Danish queen. But a little Spanish. Spanish. I wish. Nej, hun ligner en, der har lidt spansk i sig, synes jeg. Er fuldt dansker. Ja. Fuldt kachoffe. Ej, stolt over det. Slap af. Ej. Vi har lige fået noget at drikke. Jeg har bestilt en Pepsi Max, og så har vi bare bestilt nogle lækre burger. Så dem ser ikke lidt. Ja, det synes jeg også er lidt. Tudelu. Nå, jeg fik simpelthen ikke lige lavet en afslutning på vloggen, så det vil jeg selvfølgelig lige gøre. Tusind tak, fordi du så med, og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv vintage. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig gerne takke dig for ved at like break i din kommentar. Og husk, at jeg også har den her rabatkode til Lounge Underwear, det er alt sammen bestået ned i beskrivelseboksen. Og så har jeg ikke mere at sige, end jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej hej!